Endnu en gang skal vi tage og kigge på noget Minecraft-minigames. Eller ikke hele minigames, fordi i dag, gud og gud, der skal vi simpelthen tjekke en anden server ud, end vi gjorde sidste gang. Det var sådan sidste gang, der spillede vi på en server, og det var faktisk mange af jer, der var glade for. Og derfor så tænker jeg, at vi skal prøve en anden Minecraft-server i dag, som hedder ManaCube. Sidste gang, så spillede vi på The Hive. Og jeg har været lidt inde på den her ManaCube-ting link her. Og der er nogle game modes, jeg gerne vil prøve at tjekke ud. Eller der er en game mode, jeg gerne vil tjekke ud. Det er nemlig sådan, at på den her, så er tingene opstillet på en lidt anden måde, end på den anden The Hive-server. Det er nemlig sådan, at der er noget Skyblock. Næh, der er noget Islands. Næh, der er noget Parkourus. Den lyder faktisk enormt cool. Så er der noget Survival. Der er noget Kreativ. Der er noget Kit PP. Og der er noget Olympus Prison. Og Olympus Prison, det lyder faktisk også rimelig cool. Men det tror jeg, det er sådan noget, man skal lave en serie med her. Det ved jeg ikke rigtigt. Men det her Parkourus, der er der nemlig nogle underkategorier. Der er over 500 maps. Der er dropper maps. Der er Map Maker World, der er 15 plus parkour ranks, der er Player vs Player Races, det lyder enormt cool. Der er Parkour Lock, det ved jeg ikke rigtig hvad det skal betyde. Der er Adventure Champion Maps, det lyder enormt cool. Og så er der Trails, Hats og Costumes. Og det tænker jeg, at vi skal prøve, fordi der er ligesom sådan 100 et eller andet, der spiller. Lad os lige se, der er sådan... ja, der er 100 et eller andet, der spiller, og det tænker jeg, det kunne være enormt cool at prøve. Der er der ikke nogen droppers et eller andet sted? Der er jo, her er det. Ja, tak. Og droppers, Classic dropper maps. Tall drop. Tall drop maps. De lyder enormt cool. Difficulty easy to hard. Falling maps. Miniature dropper. Den lyder også enormt cool. Biomes dropper. Okay, jeg tænker, vi tager... Skal vi tage classic dropper? Requirement, donator. Okay, så vi kan ikke prøve de her to, fordi det var bare donatoring. Jeg tænker, hvad med, at vi så tager tall drop maps. De lyder enormt cool. Aha. Okay, så er der en del maps her. Der er Pickles, der er Winter's Coming, og den lyder enormt cool. Det er sådan helt Game of Thrones-agtigt. Okay, så hvad er det, vi skal her? Checkpoint? Ja. Så vi skal hoppe herned. Ja. Så, okay. Jeg ser, hvor de er hen. Det er sådan, at de her tall dropper maps, der skal man ligesom hoppe fra sted til sted. Prøv at se. Man skal hoppe fra sted til sted, og det kan jeg faktisk meget godt lide. Der skulle man ikke hoppe. Der skal du heller ikke hoppe. Don! Nej, det er godt. Stop, mand. Okay, sådan der. Så hvor skal vi hoppe hen nu? Jeg tænker... man kan bare... Ja. Prøv lige at se her, om Dotten er... Okay, så vi skal hoppe hele vejen derover eller hvad? Okay, det er vi sagtens gør. Så her er der i de her tall dropper maps, der er noget... Jeg var så tæt... Jeg var så tæt på at falde ned, mand. Jeg var lige ved at græde. Okay, så der er noget parkour indover. Det kan jeg faktisk godt lide. Se der, det var absurd tæt på. Ja, tak. Do you believe in Santa? Om jeg tror på julemanden? Det er faktisk et rimelig godt spørgsmål. Betyder det, at vi skal ramme en af dem der? Det kan vi sagtens gøre. Ja, tak. Om vi er mega gode til det der, mand. Det tror jeg da nok lige. Okay. Så det vi skal nu, det er... Vi har klaret mappet. Vi fik 50 mana for at klare den første gang. Hvis vi gør det en anden gang igen, så får vi 10 mana per. Okay. Nice. Okay. Så det vi skal nu her, tænker jeg, det er, at vi skal ind i en dropper til. Og der tænker jeg, vi skal have det der tall. Og så gløder den eller sådan. Så er det ligesom, når den er enchanted, når vi har klaret den. Ej, hvor cool. Map completed. Okay. Så jeg tænker lidt, det kunne være sjovt at prøve... Og klare alle mapsene. Så lad os prøve det. Så hvis vi nu tager Pickles her. Pickles. Du. Jeg elsker den der lyd. Det er altså. Okay, Pickle hint. Make it one continuous jump. Okay, så. What? Make it one continuous jump. Do not stop. Okay, så det betyder, det er, at vi skal bare blive ved med at flyve ned. Nå, vi skal ramme de der slimes der, og så boing, og så videre over, boing. Ej, det er enormt cool. Det kan jeg godt lide, mand. Det, nej. Okay, om jeg, det skete bare ikke, det der, hvorfor skete, vi var så tæt på at dø.
Na-na-na-na, vi gør det. Nej. Okay, så vi har ikke nok speed på. Okay, så hvis man ikke sådan bouncer herfra, så har man simpelthen ikke nok speed på. Ved hvad, det er den sjoveste form for tropper maps, du kan se, de har prøvet, hvad. Det kan jeg godt lide. Det er bare så boing, boing. Oh, nej. Hvorfor er det så dårligt, det der? Kom nu. Ja. Oh, boing. Boing. Ja, tak, mand. Kom nu. Vi gør det aldrig. Hvorfor rammer vi ikke den der? Det kan jeg ikke forstå. Okay, så derude kan man ikke komme hen. Og der sidder man fast. Kan vi ikke bare sådan gøre sådan her? Oh, boy. Okay, så tror lidt. Okay, så hvis vi gør sådan her. Ja. Mhm. Ja, og så lige gør sådan her. Og så bare sigt derovre af. Så burde vi godt kunne ramme den. Boy, ja, det gør vi. Na. Åh nej, ja, okay. Så vi skal blive ved med at hoppe på den her. Den er faktisk rimelig svært, synes jeg. Så sådan herover, ja. Og vi skal ligesom blive ved med at hoppe fremad hele tiden. Det går jo ikke, at vi lander på den samme slimeblok to gange i streg. Åh nej. Okay, hvordan går vi det første gang? Var ikke noget med, at vi hoppede ude sådan udenom et eller andet sted? Var ikke noget, vi hoppede udenom lige her eller sådan noget? Åh nej, det var ikke her. Det var der. Okay, vi skal bare lige huske den anden på. Okay, så det er den der, og så er den der over, og så er den der over bagefter. Næ. Og så er det ligesom ned under der. Det kan vi sagtens gøre. Mand. Det er vi ekstremt gode til. Og hop. Næ. Vi klarer det. Nu står vi altså stille. Nej, det skete ikke. Oh boy, gør vi det nu? Er vi okay? Jeg tror, vi har klaret den, kunne. Jeg tror, vi har klaret den. Ja tak, mand. Det tog så meget længere tid, end jeg sådan forhåbede. Nice, fint. Den fik vi 100 mana for. Nice. Den næste hedder Cave Jumpers. Den er easy. Og hvad var den her? Okay, så Pickles, den var hard. Det var derfor, vi ikke kunne klare den. Den var simpelthen for svær. Det var derfor. Der stod også difficulty hard. Så cave, det må være noget med, at vi bare kan... Den kan jeg godt. Jeg har en idé om det. Kunne du bare vent. Vi var så tæt på. Vi er så tæt på hver eneste gang. Prøv lige at se, mand. Vi når hele vejen til... Ja tak, mand. Vi når hele... der er diamanter over det hele. Har vi en... vi har ikke nogen pickaxe. Rip mig, jo. Ej. Og hvor mange fik vi sendt? Den fik vi 25 for. Dem var også rimelig nemt. Var den, ikke? Jo, det var den. Den her, den hedder Treating the Needle. Og det ved jeg ikke om et eller andet med... Vi sådan... Det ved jeg ikke. Nej. Hvad er det for noget? Checkpoint? Ja. Jeg elsker den der lyd der. Okay, så det er det. Nej. Skal bare hele vejen ned, eller? Wow, det er ret syret, det der. Prøv lige at overveje det. Næ. Det er absurd syret. Det kan jeg godt lide. Det er vildt trippy. Jeg kan godt lide det. Prøv lige at overveje det, mand. Wow. Nej. Okay, så det bliver måske en lille smule svær. Der står, den er medium, men Torten er jo skrald, så det kan godt være, at den bliver lidt mere medium. Det skal jeg ærligt erkende. Næ. Vi var så tæt på at klare den. Så I det, gutter? Så I det? Åh nej. Ja tak. Det var tæt på, mand. Okay, så der er slimeblocks under, så... de kunne have tricket os, men vi kunne have været så døde der jo. Der er ikke noget sådan gemt, vel? Hvad er det her over? Det er bare et hul. Okay, det er bare et hul. Fantastisk. Hvad er det, vi har vundet? 50 mana. Ja tak. Parkour plunge. 50 mana. Mhm. Oj, så det er parkour plunge. Mine parkour skills er ikke særlig gode. Det spørger, hvor gode vores parkour. Åh nej. Bed om det, at det ikke er noget parkour. Åh nej. Hvorfor skal det lige være parkour? Nej. Jeg vil ikke brænde op. Hjælp mig. Okay, så vi er stuck her. Hallo. Er det /CP. Okay, /CP, det er checkpoint. Det har jeg faktisk ikke engang læst før nu. Wow. Så hvis man gerne vil, så kan man komme tilbage til ens checkpoint med at skrive /CP. Det der illig også, det kan man godt blive træt af, ikke? Det skal jeg da ærligt ikke kende. Næ. De burde have lavet sådan en server texture pack, som ikke havde det der ild på. Fordi der er ingen grund til, at jeg har det på, jo. Det er jo bare vildt forvirrende. Prøv lige at se, man. Det brætter ud over det hele, jo. Men altså. Okay, sådan der. Ja, næ. Og herned, ja, og herover, ja, og så
et skarpt... Nej, nej, det var et skarpt højresving. Det kunne vi ikke klare. Og sådan der, ja. Mm-hmm. Over der. Na-na-na-na-na. Og sådan der. Okay, så det vi skal, det er, at vi skal derover. Det klarer vi. Okay, så er der et skilt dernede, som siger et eller andet med, du er død, og du er færdig, og du er skrald til parkour-torten, og det kan jeg godt sige dig, det passer. Okay, så det vi skal nu. skal vi derom, eller skal vi... Jeg tror lidt, vi skal derned. Jeg er dog lidt usikker. Ja. Na-na-na-na. Okay, vi gør det. Vi skulle herned. Okay, så... Åh, nej. Åh, nej. Er det okay? Er det mulighed for, at jeg ligesom kan få sådan... Hvad er det? Det hedder noget liv? Hvad er det her? Choose your path wisely. Åh, nej. Åh, nej. Vi skal vælge den rigtige sti ned. Om tornen har lært noget i Roblox, det tror jeg nok lige, jeg har, mand. Mega nice. Okay, time for... Okay, så det er... Åh, nej. Nu er det blevet dropper tid. Ej, det kan de ikke mene. Okay, vi gør det. Na-na-na. Vi skal lande i... Åh, hvor vanvittigt, mand. Vi skulle lande lige nede i lavaen. Ej, men altså, hvad svært skrad var den her? Det må have været medium. Det må helt klart have været medium. Woolly Mess. Og den er easy. Hvor mange maps har vi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 maps tilbage. Det kan vi sagtens gøre. Aha. Okay, så jeg ser checkpoint. Okay, hvad er det hernede? Åh, nej. Hvad er nu det for noget? I see. Okay. Jeg ser det. Åh, boy. Ja. Okay, så vi skal... Det er lidt ligesom den der, hvad skal man kalde det? Lidt ligesom den der cave, vi var inde i på et tidspunkt. Den er dog ekstremt meget svær, synes jeg, mand. Hvor kan det der være ekstremt meget svær? Woolly miss. Nej, okay, så der er ligesom sådan nogle slime blocks ved enden. Oh boy. Hjælp mig. Oh boy. Okay, ja. Da. Nice. Oj, så det har vi klaret. Wow, hvad fik vi for det? Den fik vi 50 mana for. Nice. Oj, så jeg tænker lidt, hvis jeg nu kan finde det ordentligt. Det var der, ja. Mm-hmm. I aner ikke, hvor mange gange jeg sådan har klikket forkert i det her. Funhouse, den lyder enormt cool. Så lad os se her. Funhouse, ja. Jeg kan ikke lade være, okay? Hvad er det her for noget? Skal man sådan lande uden at... Oj, det er trippy, det der, mand. Det er godt nok trippy. Oj, det vil sagtens gøre. Na. Åh, man skal sådan switch frem og tilbage. Oh boy. Det er jo vildt svært, jo. Det er jo absurd svært, jo. Na. Nej. Hvordan kan det være så svært? Okay, så vi skal den vej. Og den vej. Det er vildt trippy, mand. Det er absurd trippy, siger jeg til jer. Goddag. Det er absurd trippy. Altså det vi skal, det er, at vi skal herover, så skal vi herover, så skal vi ikke derover. Så skal vi herover, så... nej. Jeg giver snart op på det der, jeg kan simpelthen ikke finde ud af den. Og vi når ingen vej overhovedet. Na. Nej, kom nu. Så det er herover. Nej. Torten, nu tager du dig sammen, gør du, mand. Og så er det... Vi kommer alt for langt den ene vej. Sådan der, og sådan der, og... Nej. Jeg håber ikke, der er flere end den der sådan en vej, hvor man skal hen, eller hvad man skal sige. Boy. Og så sådan der er, og så ind her, og ind, og så ind der. Og nej, vi var så tæt på at klare den. Okay, jeg har bare en viskøj. Vi skal sådan her, og så hele vejen herover, og så hele vejen. Nej, vi ramte midten. Så hele vejen derover. Nej, vi ramte midten igen. Og vi gør det. Hele vejen derover. Nej. Kom nu. Vi er så tæt på hver gang. Kan I se det for jer? Næ. Og vi prøver en sidste gang. Det er det sidste forsøg. Jeg kan gøre det, mand. Jeg tror på mig selv. Nej. Okay, det er det sidste forsøg. Det her, det er sidste forsøg gange to. Kender I ikke det der, når man sådan nærmest giver op på en map, men så alligevel bare bliver ved med at prøve? Ah, men jeg kan mærke det. Kan I mærke det? Jeg kan mærke det. Boy, nej, vi var så tæt på. Så vi var tæt på, vi var. Skal jeg fortælle jer, hvad jeg gjorde? Jeg gjorde sådan her. Ja, og så gik over. Nej, det var ikke lige sådan der. Jeg gjorde sådan her. Det var heller ikke sådan. Jeg gjorde sådan her, og så gik over den der vej, og så var videre rundt her, og så ned, og så... Vi klarer den.
Vi klarer den! Vi klarer den! Og det var der, hvor jeg skulle vise mig, at man kom ned. Nice! Ej, det var så dejligt, når tingene de fungerer, som det skal, altså. Okay, det der, den må være hard. Det der, jeg går ikke og tror på, at den er noget medium. Den var medium. Var den medium? Ah, men det er forfærdeligt jo. Oj. Så den der, den var umiddelbart medium. Og jeg forstår ikke lige, hvorfor det der medium. Fordi den der, det var enormt svær jo. Jeg kommer aldrig til at prøve den der igen. Aldrig nogensinde. Okay, så vi har en medium og to hearts tilbage. Åh, nej. Åh, nej. Nej. Du var ikke meningen, jeg skulle op. Nej. Vi har glemt at sætte vores checkpoint. Gudinder, vi skal huske at sætte vores checkpoint. Duk. Ja, tak, man. Ah, men altså, ellers kommer bare tilbage til de gamle maps. Det gider jeg heller ikke. Nå, den er den faktisk rimelig nem. Prøv at se her. Vi klarer den nu. Gudinder. Det gør vi. Prøv at se. Okay, vi klarer den måske ikke lige der, okay? Men det er fordi, der var noget galt med mappet. Det er altså tilfredsstillende, når man bare rammer ned i de der huller, hvor man skal ramme ned. Altså, hold nu fast, 50 mana. Ja, tak. Mhm. Okay, så vi har to af de her... Lad os lige se her. Vi har to af de her tall drop maps tilbage. Vi har en, der hedder Teaser. Nej, vi har også den. Åh, nej. Vi har tre, og de er alle sammen svære. Det er 300. Wow, det bliver enormt svært jo. Okay. Så denne her, det er Tetris. Det skal vi lige huske. Åh, nej. Okay, det var sagt. Jeg kan se mål. Jeg troede, jeg kunne se målstregen. Det kunne jeg så ikke. Hvis bare går sådan, det der var ikke også, så burde man... Nå, der er et hul i midten. Ja, okay. Så vi skal ramme det der hul i midten, eller hvad? Jamen, det har vi sagtens gør. Nej, hvorfor skal den der også lige være i vejen der, altså? Hvem har bedt dig om at stå lige der, jo? Så det... Kan vi ramme en af dem der uden at dø, eller hvad? Nej, det kan vi ikke. Okay, men jeg har et spørgsmål. Angår det der, hvor skal man lande henne? Jeg har altså ingen anelse om, hvor man skal lande henne. Prøv lige at se på det. Der er sådan en sort hul hernede. Men det er ikke der, man skal lande. Så jeg tænker, man skal vel lande ud i en af siderne så. Okay, så lad os prøve at gå herud. Kom der. Nej, okay. Kom nu, John. Kom nu, nej. Efter rigtig lang tid, tror jeg har fået ud af det. Det var nemlig sådan, at jeg blev nødt til at tage et billede af, hvor jeg næsten ramte, hvad skal man sige, bunden her, for ligesom at finde ud af, hvor var der vand henne. Fordi jeg kunne virkelig ikke se forskel med den der fart der, hvad der var vand, og hvad der ikke var vand. Det her, det har taget mig rigtig, rigtig lang tid, men jeg er endelig færdig. Bed om det der, det var hardt. Åh nej. Bed om, jeg ikke er gået et eller andet sted, ikke til gået. Er det den der vej, jeg skulle et eller så? Jeg er fordømt. Torden, du er den største klump nogensinde. Oi. Så vi gør det lige igen. Det var noget af sådan her, og så ned her, og så ramme den vand. Ramme den vand, der ligesom er hernede et eller andet sted. Åh, boy. Nej, den er lige der. Kan I se den? Og jeg gjorde det en dag første forsøg lige før, hvor jeg ligesom... Efter jeg fandt ud af, hvad der var vand, og hvad der ikke var. Og den der, den var vand. Ja, tak. Hvad får vi ud af den? 75! Ah! Okay. Den godtager. Det var ekstremt svært, men jeg godtager. Det er fint nok. Okay, så det vi skal til nu, det er, at vi skal 12 drops, og så skal vi til den anden sidste. Og den der også, den bliver enormt svært jo. Den 300 mana. Siger det bare, man får virkelig noget for penge, når det er 300 mana, eller hvad man nu skal sige, ikke også? Åh nej. Wow. Nej, jeg glemte at sætte checkpoint, skud og gå ned her. No. Men det var sådan, vi var så tæt på der sådan at klare den der faktisk. Så I det? Det var noget eller sådan noget over her og sådan noget ind der. Åh nej. Okay, det kan vi sagtens gøre. Så noget over her, noget ind der. Vi er så tæt på at klare den faktisk. Prøv lige at overveje, hvor tæt på vi egentlig er på at klare den. Vi er nået ekstremt langt. Vi ved, hvor vi skal hen af. Det er bare om at lige at komme derned af. Okay, vi gør det. Vi er så tæt på. Åh nej. Kan vide, om man kan klare den anderledes. Lad os bare prøve at gå lige ud. Bare lige ud. Og livet kan man faktisk også klare den. Prøv lige at overveje det. Okay, så hvis... Nej, lad nu være, Torten. Lad nu være.
Så hvis kommer livet her. Nej, lad være med det der. Og så livet her, og livet der, og livet der. Og så den er måske lidt sværere at klare livet. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Nej, vi var så tæt på at klare den der. Så er det, no. Men det er så, det bare gjort, ikke også? Nu prøver jeg lige den der tutorial ting igen. Jeg gik herned, herhen. Åh, nej, det virkede. Kom nu, Torben, du kan sagtens gøre det. Jeg gik herhen. Gik den lidt ned. Nej, okay, vi gør det ikke. Ah, men det er jo rib, jo. Wow, okay. Så jeg kan lige prøve. Okay, så vi har lige vundet den, ikke også? Vi har lige vundet den. Men finish. Ja, tak. Men skal jeg lige vise jer den nemme vej? Åh nej, det var ikke... det var ikke det, der var mit checkpoint. Okay, så vi skal lige herhen. I droppers, ja. Og tall dropper, ja. Og den her. Mhm. Og så lige tager checkpoint. Der går ikke også. Det var jeg to. En vej den her vej. Og så klarer den på første hook. En vej den her vej. Prøv lige at se her, hvor nemt den er lige her. Så kommer man bare hele vejen ned nærmest. Prøv lige at se. Lad nu være med at ramme noget, Torben. Så kommer man bare hele vejen ned nærmest. Og så klarer man den på den måde. Men nu har jeg jo klaret den. Og lad os lige se, jeg dropper. Ja. Tall drops. Så mangler vi en tilbage. Discrescendor. Ja, okay. Yes. Aha. Og hvad går den ud på? Åh nej. Næ. Det er sådan noget musik, noget. Det bliver absurd svært, jo. Næ. Men, jeg er ikke klar den, vel? Nej, jeg er ikke klar den. Jeg har klaret første trin. Okay, hvad står der her? Du har completed den første udfordring. Godt klaret. Men, det vejene lige frem sådan... ja, okay, der står, vi skal vælge... okay, så hvad står der? Path of the Golden Note... eller Path of the Riches. Your choice is yours, but... okay, så der er et forkert svar, der er et rigtigt svar. Og man skal tage det rigtige svar, hvis man gerne vil til himmeriget. Vi tager denne her Path of the Golden Note. Ja, tak, mand. Og hvad det står der her? Du har taget vejen til den sådan gyldne node. Ja, okay, yes. Er det så noget drop? Åh, nej. Okay, så... Nej. Au. Au, oj, så... oj, så der er en rigtig vej og en forkert vej det her. Jeg kan ikke se noget. Hjælp mig. Så der er rigtig en forkert vej, og den... Hvis vi bare lander lige ned i lavaen, så tænker jeg, så burde det være okay. Og sådan, nej, nu skal vi ramme den rigtigt. Åh, nej. Og vi venter lige her. Fordi hvis vi dør nu, ikke også, god okay, det der, så er det sådan, så skal vi starte. Helt forfra, og det har jeg virkelig ikke lyst til, så vi venter lige. Okay, så lad os se, om vi kan gøre det, mand. Er der... okay, der var ingen runde ventet. Okay, du har klaret til lykke, men det er ikke over endnu. Du har stadig to mere udfordringer, du skal gennemføre. Åh, nej. Hvis du vælger den forkerte, så dør du. Okay, lad os se, om du kan klare det. Men lige sådan en lille... Ja, okay. Which your note is a half note? Hvad for noget er en half note? Det må være denne her. Tænker jeg. Eller hvad? Åh, nej. Kan vi... Det er ikke en halv note. Åh, nej. Jeg tror ikke, jeg kan se så langt ned. Åh, nej. Vi har et problem nu. Jeg kan ikke se så langt ned. Åh, nej. Den der er i hvert fald ikke. Det kan jeg se. Og hvad med den her? Den er heller ikke. Okay. Hvad med den her? Den er... Åh, nej. Lad os tage den. Nej. No. Okay, hvad for en halv noget? Det må være den der også, tænker jeg. Åh, nej. I mener det ikke vel? Jo, det gør. Nej. Vi skal starte helt forfra. No. Jeg tænker, det kunne være sjovt at prøve den her, The Riches, den her gang. Og så lad os lige se. Oj, så du har valgt vejen med The Riches, ikke? Så du har... Oj, så lad os lige se her. Så det vi skal... Nej, hvad er det for noget? Jeg kan ikke lide den. Jeg bryder mig ikke om det der. Det er den mest sværeste nogensinde, men jeg bryder mig ikke om den. Så tager vi da bare den med nu ud igen. Og så lad os lige se her. Vi skal nemlig holde øje med, hvad for nogen der er rigtige, og hvad for nogen der er forkerte. Og så står der duk. Det er jo sagtens gør, så det er midten. Au. Det gør jeg bare ikke.
Det gør jeg bare ikke. Rammer man lavaen, så kan man nemlig sådan undgå at dø, fordi så mister man ikke lige så meget liv. Men rammer man selve sådan kulblokkene, så dør man direkte, og det er bare sådan... Ja, okay. Det er da bare totalt rip, det der, Torten. Det skal jeg da nok ikke hende. Åh, nej. Og som sagt, hvis jeg ikke har sagt det endnu, så kunne du gå netop, hvis I gerne vil sådan... prøve det her map her selv, eller prøve serveren selv, så er der selvfølgelig et link til den nede i beskrivelsen. Men okay, det er midten. Jeg bliver sindssyg. Jeg bliver sindssyg. Jeg bliver vanvittig. Vi klarede det med et halvt hjert, men ja tak. Oj. Åh nej, hvad for nu var nu halvnoden? Jeg kan ikke huske, hvad for en der var halvnoden. Åh nej, jeg mener, det var den til venstre. Var det den her nede? Jeg tør ikke rigtig hoppe endnu, fordi jeg har ikke talt mig liv. Eller var det den der? Det der, det ligner ikke en halvnode. Det der... der er der en prik der. Jeg tror ikke, det er den. Den der skulle man tro, den er, fordi den ikke har nogen af dem der, ikke også? Hvorfor? Okay, det var den. Det var den! Øj! Hvilken node, får... halvdelen af beat? Det må være... denne her... Ja tak, mand! Øj! Hvilken node får en og en halvdel af beat? Det må være denne her. Nej! Hvad for en kan det så være? Så må det jo nærmest være den der, tænker jeg. Be om at sige det. Ja tak, mand. Ja tak. Højre eller venstre? Vi tager... Jeg tænkte nok, jeg så der var rigtigt om, jeg tænkte nok, nej, Bjørn, no, hvorfor skal vi dø så tit, jeg kan ikke mere, det er det sidste forsøg, kunne du gøre det der, jeg kan simpelthen ikke mere, jeg er ved at gå vok, jeg er ved at blive vanvittig, nej, vi skulle have gået til højre i stedet for, hvorfor skulle det lige ske, nej, højre er altid rigtigt, lad mig se, eller det ved jeg ikke, om det er vel. Kom nu. Jeg er ved at blive sindssyg. Kan I mærke det? Jeg er ved at blive vanvittig. Kom nu, mand. Vi kan gøre det. Det er sidste forsøg. Vi kan sagtens gøre det. Vi er gode jo. Og måden, jeg ligesom gør tingene på, det er, at jeg går herud, og så lige laver lidt. Og så går jeg bare lige ned her, fordi man godt tåler at gå to gange ned, og så venter bare. Vi lader være med at rykke nogle steder, fordi vi har liv nok til det. Og så bare sådan der. Ja, åh nej, et halvt hjert. Vi kunne faktisk have været død der. Åh nej. Okay, så det her, det kan vi sagtens gøre, fordi der kommer bare ned der. Og så det, man gør, ikke også? Det er, at vi går... nu kan jeg... Det var den her vej. Jeg skulle lige så sige, jeg ikke husker, hvad vej det var. Det var den der, og så den her, det var en halvnode. Og det her over, det var... Det her, det var en halvnode. Og så går vi til højre. Så går vi... en sidste udfordring. Jeg vil ikke mere, mand! Okay, hvad står der? Tid til en maze. Det vil blive amazing. Åh nej. Okay, så ja. Na. Have fun. Åh nej. Okay, så altid. Nej. Vi går midten. Og så er det venstre. Højre. Hvad er det der betyder? Det er sådan, at vi har klaret det, eller? Nej, det betyder det inden. Wow. Det betyder bare, at det er kanten, det her. Ah, men det er jo rip jo, det der. Okay, så det der base, det er jo vanvittigt langt, mand. Jeg kan ikke... Jeg kan ikke finde ud igen. Hvad skal der ske? Det var heller ikke den vej. Okay, så den her vej. Åh nej. Er det den her vej? Okay, så jeg aner ikke, hvor vi egentlig skal hen. Det kan jo være, at man sådan... hvad er det her? Det kan jo være, at man sådan skal, hvad skal man sige, finde en ting i midten af mazen, men det er jo lidt svært, når man ikke ved, hvad man leder efter jo. Så den her vej. Jeg tror ikke rigtigt, jeg er på den rette vej. Den rette vej tror jeg lidt, at den her vej, og så ikke derind. Og så tror jeg, det er venstre. Ja, Og så gik vi vist lige ud her, eller sådan noget. Der tænker jeg bare, at vi tager til højre her. Jeg er faret vild. Jeg er ikke finde ud. Jeg er totalt lost. Åh nej. Jeg fandt det! Trophy! Be om. Nej, det er ikke den rigtige. Hvorfor kan jeg ikke det? Nej, jeg troede, jeg havde den rigtige vej. Så er det overhovedet ikke den rigtige vej, mand. Endnu et trofæ. Be om det er den rigtige.
Det var ikke den rigtige. Hvorfor skal der komme sådan nogle falske trofæer med håb om, at man vinder og sejrer, og så er det bare en mega stor troll, mand. Så er det bare den største troll, der nogensinde har været. Oj, jeg skal være ærlig at sige, at jeg er totalt lost. Jeg aner ikke overhovedet, hvor jeg er henne af. Jeg har været her i 20 år. Nå, ikke lige 20 år, vel? Men jeg har været her i 20 år, og så har jeg bare lidt og lidt og... Oj, jeg har fundet det. Tillykke, du har klaret det. Men der er en sidste trial. Det kan du ikke mene. Oj. Måske kan vi gøre det en mere. Go. Det er den sidste trial. Hurry. Åh, oh, nej. Åh, oh, hvad? Var det det? Okay. De laver bare sjov. Det der var den sidste trial. Okay, jeg er ved at gå mok. Jeg var ved at blive vanvittig. 300 mana. Ja, tak, mand. Ej, her, så fik vi de der 300 mana i sidste ende, gutter og gutter. Oh, det er godt nok taget rigtig lang tid, det der. Men gutter og gutter, jeg vil sige tusind tak, fordi jeg sidder med i dag. Det havde været en kæmpe stor fornøjelse. Hvis I kunne lide dagens afsnit, så må I meget gerne smide et like. Udover det, så husk at smide en sød eller en konstruktiv kommentar ned i kommentarfeltet. Mm-hmm. Der er selvfølgelig et link til spillet nede i beskrivelsen også ud, og det. Hvis I gerne vil se fremtidig indhold fra mig, så husk at abonnere på kanalen. Det var i hvert fald set et kæmpe stor pris på. De hjælper mig med at vokse som kanal og som... Ved jeg ikke, YouTuber? Hvad kalder man sådan noget? I hvert fald, tusind tak, gutter og gutter. Det var en fornøjelse. Mit navn er Toskald. Vi ses næste gang. Bye!